Godmorgen, og dejligt, at I kunne komme, Erik og Jan, for at være med til at fortælle historien om Barberen i Vesterå igennem nogle af 50 år. Det er jo spændende. Ja. Jeg synes jo, det er sjovt. Ja, hvornår var du startet, Erik? Jeg startede den 12. april i 69, der startede jeg forretningen. Ja. Efter jeg havde arbejdet i Aalborg som på en frisørsalon. Men så fik jeg tilbudt det her lokale af vognmandsfirma. Og så var jeg nede og se det, og så blev jeg enig med mig selv om, at det kunne da godt være en spændende ting at åbne hernede. Fordi der var jo ikke på det tidspunkt noget for langt hår. Så der fik jeg en syge Nikolajsen til at indrette salongen hernede, som sådan, de kaldte det cowboy-salon. Fordi der var bjælker, og der var alt muligt hernede. Men jeg kan huske, de kom fra landet, hele landet, vil se den her nye salon med den klippet langt hår. Ja, og vi havde tæpper på gulvet hernede, og hvor vi orange lamper og høj musik, og det var så atypisk af en barbersalon. Det var en helt revolution, altså. Ja. Du skal foregå på den måde der. Og så det med at kunne styre langt hår. De andre, det var typisk, de klipper fuldstændig ørerne væk. Jeg sagde, hår væk og rundt om ørerne der. Ja. Og når de kom hjem til deres kone, så sagde de, du skal ikke blive klippet så kort, du skal være langhåret. Ja. Så var det, jeg startede dernede i 69 med en salon. Og det var spændende. Jeg startede alene og stod samtidig og kiggede ud af døren, om der kom nogle kunder, der skulle klippes. Den første lørdag snakkede om, der kom kun én kunde. Der kom kun én kunde, ja. Der var kun én kunde. Søren. Så det var lidt grænseoverskridende at sidde hernede og så have lavet en forretning og brugt så mange penge. Men jeg skal da lov for, at dem blev taget godt imod forretningen. Okay. Så havde vi sådan en hest til børnene, de kunne sidde på, når de blev klippet. Det lå jeg over bagved, kan jeg huske. Ja, der var den der hest derovre, de kunne sætte sig op på. Men så red det ud over prægerne, så var de ikke til at styre, så kunne man ikke klippe dem. Men altså, det var sjovt. Det var nye tider der i 69 med langt hår. Barberen Vesterå, jeg fik skæld ud af vores daværende oldermand, kan jeg huske. Fordi at jeg kaldte det Barberen. Nu har de jo kæmpet i, jeg ved ikke hvor mange år, for at komme til at hedde frisør. Og så laver jeg en forretning og kalder den Barberen. Det var han sur over. Fordi at jeg skulle hedde frisøren Vesterå. Og sagde, når jeg møder nogen på gaden, så siger de dagbarberer. Ja. De siger ikke dagfrisør. Nej. Så det... Det var også det her med, at du var den første pige, der fik kvindelige klipper hernede, ikke også? Det var helt ude i en herresalon. Det var, ja. Kan jeg huske. Ja, det var ikke normalt. Nej. At man tog kvinder ind til at være i forretningen og arbejde. Det var mænd, der var mænd, og kvinder, der var kvinder. Ja. Så det var spændende. Der var ved at brænde derovre, kan du huske det? Den anden side. Jeg var ved at brænde hår, ja. Ja, det var det spalter der. Spalter hår. Det kom til at lukke godt, når du gjorde det. Fy for delen, det stank. Hele forretningen stank, når man brugte den der. Men den er jo helt tilbage fra 1930'erne og sådan noget. Der brugte man jo til at brænde hår med. Det var lavet til det samme. Nu sagde jeg 30'erne. Var ikke noget din bedstefar her også? Jo, han var frisør også. Og din far? Og min far og min bror og min onkel og min niece, og vi er alle sammen frisører. Det var egentlig også derfor, jeg flyttede fra Fredericia. Det var fordi, Bertelsen dernede, det var jo indbegrebet af frisør. Min bedstefar, han startede i 1906. Ja, det er rigtigt. Og min far havde forretning, og min onkel havde forretning som frisør. Så der ville jeg gerne ud af byen, og så til Aalborg. Ja, Trine, din datter, hun blev også frisør. Hun blev også frisør, min datter, ja. Der skete noget der. 4. generation og 5. generation er i gang, men så i Canada. I Canada, ja. Der har jeg en kusine over, hvis der er blevet frisør. Så vi er barberer- og frisørfamilie. God lang. Ja, det var dejligt. Tradition, men det var dengang, man overladede og kopsatte folk. Trak tænder ud og
alt muligt, hvad barberen han skulle kunne. Det er godt, vi ikke skal det mere. Ja. Det var lige før til overhånd. Så synes lægerne, det blev for mig, var ikke sådan? Jo, altså min farfar, han fik at vide, at han var kvaksalver. Hvis han blev ved med at kopsætte og overlade, det måtte han ikke. Men han havde både iler stående, når der kom nogen med... De er jo på der. Ja, de sætte på et eller andet, og så suge det væk. Det havde barbererne dengang. Ja. De havde iler og de der apparater til at helbrede folk med. Og det var spændende. Det var en spændende tid, men altså det er rigtigt, de kom fra hele landet for at se forretningen. Ja, det var for noget det her. Ja. Ja, det er rigtigt. Så du kom ind i billedet på et tidspunkt. Ja, det har været 72 i start, tror jeg. Ja, det tror jeg, det var det omkring, ja. Hvor du kom til. Ja. Det var spændende. Ja, det var spændende for mig. Jeg var vant til en gammeldags herresalon, hvor det bare klippede kort det hele af maskinen. Ja. Man skulle lige pludselig lave lidt mere spændende hår, lidt længde på, altså bilshår, som det kalder det nu. Vi blev jo trendsetter på den måde, at vi styrede moden og lavede de der ting og sager. Ja. Og vi gjorde, som vi sagt, 1 cm, så kun 1 cm, ikke noget med barbere helt af igen. Barbere helt af, nej. Så det var populært. Og der har været mange knaller der på højkant hernede. På den måde, at når der kom nogle knejder ind, som skulle have en knallert, så skulle de klippes. Ja. Forældrene ville ikke have, de var langhåret. Nej, det er rigtigt. Og de ville ikke bare, jamen så får du ikke den Puch Maxi der. Ja. Så sagde vi til forældrene, gå lige en tur. Så gik forældrene en tur, så når de kom tilbage, så var drengen korthåret. Ja. Så spurgte de, hvad delen? Jamen altså, vi har da bare snakket med ham. Som vi sagde til ham, jamen prøv at høre, nu bliver du klippet korthåret. Så går der 2 måneder, så er det vokset ud. Ja. Og du har din knaller, og så har du langt hår igen. Ja. Jeg kan også huske, der var nogen, hvor jeg tænkte, jeg kan jo ikke klippes. Jo, du går lige en tur, så klipper vi ham. Så brugte den her rullebør, så ruller vi rundt, så blev det lidt kort, og så kan vi bare vaske blod til sufen igen. Så det var en god film. Jeg kunne ikke se, det var. Nej, så opdagede jeg ikke, det var så er det for sent. Nej, så var det. Ja. Ja, det er rigtigt. Men det var spændende. Det var de gode tider. Det var en god tid. Det var tider, altså det er jo en tid, der aldrig kommer igen. Ja. Hvor vi har oplevet nogle ting, som de unge mennesker i dag aldrig kommer til at opleve. Helt sikkert. Det var på den måde, og vi skulle jo selv finde ud af, hvordan vi skulle gøre. Der var ikke nogen, der kunne vise os. Nej, der var en kurs i starten i hvert fald. Det var der ikke. Det var noget forgangsspil på det der med langt hår, det var helt vildt. Ja. Og så skiftede vi jo tit logoer, eller hvad skal man sige, visitkort. Jeg sidder og kigger på det der med barberen og troldene. Ja. Og for hvor Thomas Dam, vi havde op fra Gøl. Ja. Skaberen af Gøltrold, han kom her, hvor vi lånte hans, så jeg har nogle billeder, nogle tegninger af ham, hvor vi fik lov til at bruge til visitkort, den trold der. Så der kom mange spændende mennesker hernede. Mange spændende, hold da. Ja, for delen der. Skuespillere. Ja. Du har et for Ocking, kan jeg huske. Jens Ocking. Ja. Han boede lige over bagved. Og han kom her hver dag og læste avisen og drak kaffe. Ja. Og generede vores kunder. Og det er rigtigt. Han var spændende, når han kom. Det var ikke kedeligt. Han kunne virkelig... Jeg var ikke bange for at fuldstændig rave af, fordi en rolle, den kræver, at alle hår skulle have. Alt, ja. Så tog piller ham fuldstændig skaldet. Helt skaldet. Jamen det gjorde jeg på et tidspunkt til Olsen-bandefilmen. Der skulle han klippe skaldet. Ja, det er rigtigt. Hvor han var med i en der. Ja. Eller den gang, hvor jeg klippede hans kone, hans kæreste på det tidspunkt, korthåret. Fordi han havde været i byen hele natten. Og kom hjem og lugtede af dame. Der er han nær slået hovedet i stykker herude. Han elsker det her lange røde hår. Ja. Hvad havde ham? Var han ikke fra Fyn, var han ikke? Han var Fyn, Palle. Ja. Palle, han var meget ombejlet af de unge damer. Ja. De kom herned og sad og ventede på, at han skulle få fri. Så havde de skjorter med til ham, og de havde, jeg ved ikke, hvad de forærede ham. Han var fuldstændig ligeglad. Han skulle bare i byen og more sig. Jeg kan huske ham sjælderen, du havde, han skulle møde om morgenen der med lørdag, han kom ikke. Du tænkte, det var mærkeligt. Ja, Sten, ja. Og du ringede til ham, den svarede ikke. Så der klokken, der var, vi startede klokken 8, så klokken der var 11, der kom han dappen ind. Ja. Så sagde jeg, filen, hvor du var hen, Sten?
Jamen, jeg er nede og se dronningen komme ind. Det var det allervigtigste. Og vinke til hende. Jeg skidt med at komme på arbejde. Så var han da Det ligeglad kongelige, med. det var allervigtigst. Ja. Han havde hørt dronning Margrethe, eller hun kom til landet eller til byen. Så skulle han da stå og vinke, så var han da ligeglad med, om han skulle på arbejde. Det var ikke hver dag, hun kom til byen. Nej. Jeg kan huske, at de fik så børn, og så, da det gået 14 år, der gav hun ikke det længere hende. Hans kæreste, så stillede hun barnevognen herover, så sagde så Sten, nu er din tur. Så må han rende midt i en klip op i her Vestå, den her bitte her, for at få det faldt til ro, kan jeg huske. Ja, så kom hun bare og satte barnevognen udenfor. Så bankede hun på ruden, og så gik hun. Nu er din tur. Jeg sagde, Sten, for det lukker sgu da ikke. Ja, men vi har ingen barnepige. Så havde vi også, vi har meget at gøre med Brix. Ja, det er rigtigt. Bent og Jette deroppe. Ja. Og de var jo også startet på en ny type salon, hvor hende Gunbritt, hun var. Ja, det er rigtigt. Gunbritt. Gunbritt. Ja. Hun var deroppe. Så. Ej, det har været spændende. Det har været sjovt at være med til at lave. Ja, prøv at tænke, hvad alle de forsyrer, der var gennemgået gennem. Ja, hold op. Man. Alle de. Ja, der er Jens. Ja, der er bokseren. Jørgen Hansen. Jørgen Hansen, ja. Ja. Ham havde vi i mange år. Ja. Så kan jeg huske, at jeg mødte ham nede foran Salling en dag. Det var efter, hvor han var i København. Der var han så dement. Han stod bare dernede, han kunne ikke hverken sanse eller samle noget. Jeg kan hen og snakke med ham. Og Jens Ocking. Ja. Og tøjet, jamen, altså pigerne, ja, vi stod jo i t-shirt bare. Ja. Der var ikke noget. Ja. Og vi kom også i shorts, det var helt uhørt dengang. Ja. Det var de andre farver over for kollegaer. Ja, vi kunne ikke stå og klippe i det. Og klipklapper. Ja, klipklapper, bare stå i det der. Stille. Det var de nede og kigge, men det var rigtigt, det var. Det var faktisk dejligt sådan en sommer, men det var godt. Ja, sådan en sommer der, når der var. Så varmt, så skønt. Og så var det også lidt spændende at komme i avisen. Det gjorde vi jo meget ud af, at komme i avisen. Du var god til at komme i avisen. Og presse på det her. Ja. Det tæller jo, det gav kunder. Ja, det var godt. Det var billig reklame. Men så havde vi, jeg kan da huske det der skilt, vi havde i vinduet. Ja. Der stod åbne og lukke på, eller lukke. Ja. Men folk, de vadede jo bare ind. Jamen, så vi lukkede kl. 12, så vi var ikke tit færdige. Der var så kl. 2, som de kvart over 2, kan jeg huske, tænkte, hold op. Jamen, fredagen. Ja. Nej, om lørdagen. Ja, om lørdagen, ja. Ja, og fredag, der var klokken, hvad var det nu, 9 stykker. Men kan du ikke huske, hvad hedder han, Leilas bror? Ja, Kai. Det er rigtigt, ja. Der tog vi jo ham ned. Så sad han ned fredag aften. Det er rigtigt, spille guitar, ja. Og spille guitar og sang. Ja, det var akustisk. Ja, det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Ja. Altså det var, kan man sige, dengang der, jamen vi skulle da gøre noget for kunderne. Ja. Så der var musik og underholdning med Kai, som sagde, han var god. Han var musiker. Og folk kom jo bare ind dengang, de sagde jo knæve og snakke og hygge sig, ikke? Også der var ikke noget så meget med tips. Der blev også drukket nogle bajer og noget der skete ting og sager. Ja. Det var jo så ishockeyholdet, kan jeg se. Det var hans Elers. Ja, alle de her knejder. Ja, de Elers-brødrene der. Og gang hende, de kom ind, var 10-12 mænd, eller knejder. Ja, fordi vi havde det der med, at hvis de blev Danmarksmester, så fik de 1 års gratis. Ja, det er hvor de fik lov til at komme 1 år gratis og blive klippet. Og det blev de faktisk. Så var det så, at de her Danmarksmester der, så aftalte vi med, hvad hedder han, Bent, et eller andet, Ingolf. Ja, Ingolf, ja, rigtigt. Så aftalte vi med ham, at kan vi ikke nøjes med en dag, så vi købte cola og slik ned, og så kom de ned hele flokken, så blev de klippet fra en kant af. Ja, det er rigtigt. Det var helt myretu. Det var en myretu, ja, for delen, der var gang i hernede. Nej. Ja, det er rigtigt. Det var spændende. Det var sjovt. Der fik vi selvfølgelig også lov til at få en omtale i avisen. Ja, det var en god. Ja, ham Bent, eller sådan. Ham Bent der. Ja. De var dansk mester i floret. Ja. Fægtning. Bent Flensborg. Det var tit lavet om hernede, det var også meget sjovt med indretningen. Ja. Så kom der... Ja, så blev der lavet om, så skulle der lige pludselig laves om. Ja, det skulle ske noget andet. Der skulle ske noget nyt. Og vi var også dengang, jeg kan da huske dengang, at Beatles var her. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jeg så dem oppe i Bismesgade. Jeg sad inde på Gasleje den aften, hvor de ikke kunne komme ind derover. Ja. På Gasleje, fordi de ikke havde slips på. Jørgen Steffensen der. Ja, det var Jørgens typisk Jørgen. Efter han var gal på hans udsmider. Ja, det kan jeg forstå. Ikke? Fordi de ringede op på Tordenskjold.
Nu sidder vi heroppe. Har I flere verdensstjerner, så skal I bare komme med dem herop. Der må de godt komme ind, selvom de ikke har slips på. Ja. Der sad vi inde på Gaslight. Det er jeg lidt træt af, at de ikke kom ind der. Ja, det var sket. Det var dengang, man kunne køre op i Jørgen Brændegade. Der kunne man parkere bilen udenfor. Sådan. Ja. Ej, det har været spændende. Vi havde jo mange blade hernede. Ja, vi havde de der Playboy og Penthouse, de lå inde over i... Rapport. Ja, Rapport også. Anders And og Basserne. Ja, det var havde dem alle sammen. Jamen hende over på Vesterbro, vi købte blade ved. Hun bukkede der hver gang vi kom ind. Vi gik sådan en stabel, hvis det kom rundt med. Vi havde også, jeg tror også, vi havde Bo Bedre, der lå et eller andet sted. Men det var der. Nej, det var ikke dem, der er populære. Og så det var det ikke. Billedblad, det gik måske nogenlunde. Ja, men altså Playboy og Penthouse, de to blade der. De var nærmest helt krosse, krølle af at behøve så meget med. Havde nogen, der spurgte efter, om de nye de var kommet. Så var samtidig der mange midtersiden. Så kom der en, jeg tror han var døvstum. Jeg vil ikke rigtig snakke med ham. Han lavede nogle sjove fægter. Ja. Så sagde jeg, du lige vente, vi er lige ved at klippe her. Du kan lige vente, så kan du komme til lige om 20 minutter. Det var fint. Ja. Eller han ikke i hvert fald. Og så lavede vi færdig med at klippe, skulle hen til ham. Så var han væk. Det var da mærkeligt. Han er blevet træt af at sidde og vente herhen. Ja. Så kunne vi kigge. En kat. Playboy. Penthouse. De der 5-6 numre, de var væk. Ja. Så er han snuppet. Så er han snuppet dem. Øj, for fanden. Så ringede vi til politiet. Jeg ringede til politiet og sagde, at det var hernede fra, og at der var en, der havde stjålet vores blade. Ja, prøv at høre. De der blade der, altså, hvordan? Jamen, han var døvstum, så vi kunne ikke rigtigt. Ja. Men så sagde han, prøv at høre, hvis du går ned i vagtstuen og kigger ned på politiet, og så ser alle de, prøv lige at vente lidt, at ned for jer, vi får de der Playboy og Penthouse, ja. Vi kommer omgående med uryggen. Næsten. Så var de nede, så kendte de ham godt. Ham vi fik der bladene tilbage. Ja, det er rigtigt. De var ude ved ham og hente dem. Ja, det var ikke så godt. Nej, det var ikke godt. Så vi tiltrak mange. Ja. Og hotpants. Nå ja, hotpants, ja. Jeg husker, ja, det var inden det blev moderne. Jeg husker dengang, hun gik ud og klippede bukserne af. Ja. Det var varmt, sommerdag. Så stod hun ude over i vinduet her, så jeg kan huske, knejderne, de var helt oppe at køre, og næsen, det var helt fjerde for at se. Det for at se hende stå derinde. Med flot, højt, lange ben. Spurgte det pænt, om hun må gøre det. Men altså, hvis der ikke hun klippede den så højt op. Så det gjorde hun. Jeg kan også huske, at jeg havde sådan noget tøj til at hænge, noget modetøj inde i vinduet, det var også meget fedt. Ja. Så kom vi skift sådan cirka et par gange om måneden. Ja, så kom de og skift. Ja. Og vi havde også malerier. Ja, det er rigtigt. Maleriudstillinger. Skiftene her jo. Skiftene hængende rundt omkring med forskellige kunstnere. Ja, det var faktisk sjovt. Unge kunstnere, der ikke, hvad skal man sige, kunne få lov til at hænge op nogle steder. Ja. Så sagde vi til dem, at vi må godt komme herned og så hænge op. Og de solgte også. Faktisk, ja. Nogle af dem solgte, der nogen, der købte nogle malerier og nogle andre ting. Psychedelic-billeder, og der var nogen, der var på syretrip. Ja, det var billeder der, ham maleren. John, ja. Han er senere undervist ude på malerskolen. Ja, okay, nu er jeg hans billeder, det var der sådan nogen, altså, der skulle man være påvirket og stoppe for at kunne se det. Ja, fantastisk, ja. Men det var også fedt det der med, at så skiftede udstillingen hele tiden, så kommer nyt op. Efter en måned måske. Sådan noget. Det var ikke frisyrbilleder, det var ikke... Nej, det var i hvert fald... Det var efter, hvad vi synes, der skulle op og hænge. Ja. Alle de der modebilleder med nye frisyrer og sådan noget, det gad vi ikke. Nej. Det skulle være sjovt. Spændende. Men altså, også eleverne, vi havde hernede, det var dig, der stod for dem. Det fik jeg skubbet over til dig. Du var god til at undervise og lære dem, de elever, vi havde. Det var faktisk lov at prøve. Ja. Og også at få lov til for dig at komme ned på skolen her nogle timer dernede. Det var faktisk spændende. Ja, for der havde du timer. Ja, det var faktisk fedt at få lov til det, ikke? Eller hvem får lov til sådan noget. Så det er meget sjovt med. Jamen, du har da undervist min nuværende kone nede på skolen. Det er rigtig Jette, ja. Jette, ja. Hende havde du dernede. Ja, hun var faktisk dygtig. Ja. Det er hun stadigvæk. Ja, hun er god til at klippe. Ja. Eller i dengang. Jeg får skæld ud hver gang, jeg klipper hende. Du har sprunget over en side, eller over en bane. Ja, det er rigtigt. Det var ikke så. Nej. Så jeg har altid brugt kniven. Barberkniven, den har jeg altid været glad for. Det er super. Ja, det er et super redskab. Hold op, det laver et lækkert stykke arbejde.
Men der er mange, der ikke forstår den, og mange kan simpelthen ikke magten, og så klipper de enten huller i hår, eller tager næsten ingenting, fordi de er bange for den. De har ikke de flager for at køre med, Nej. Det så også til Svinderbrød, det var lige sådan et problem altid, at så var der, inden så var huller i hår, eller så var der simpelthen ikke skåret noget, ikke se, fordi de var ikke vant til hjemme fra salonen. Nej, de var ikke vant til de frygtede en disciplin. Nej, der er mange, der har tak for en hel masse ting og sager, når du var dernede. Vi har også brugt barbering, har du også kørt meget med. Vi har kørt med kniven. Ja, som er et rigtig godt redskab. Ja. Så. Det er spændende. Ja. Koncerter. Hvad var det her? Mandag. Jeg husker, vi havde en koncert ude i en ungdomsklub, hvor vi havde et eller andet jubilæum. Ja. Vi var også ude og klippe i den her ungdomsklub herude i Pestevej. Det var Karsten. Karsten Iversen, ja. Ja, Iversen. Ja. Det klippede det der. Der var vi derude og klippe derude. Show derude også. Det var meget sjovt. Ja. Ja, det var godt nok. Vi var omkring os. Alle de spændende folk, der er kommet igennem, det er også det. Hold fast, der er mange sjove, spændende folk. Ja, vi har oplevet meget. Helt vildt. Det har været spændende. Sådan 50 år der. Ja. Det kan man slet ikke forstå. Det sker jo sjove oplevelser. Selvfølgelig også været en trist indimellem. Det glemmer man så hurtigt, men det har været det er da meget inspirerende. Meget inspirerende, og det ting, vi har set og oplevet og været med til at præge. Helt sikkert. Ikke? Og så lige pludselig, jamen, så gik der kun et par år, så begyndte de jo alle sammen at lave deres forretning om. Ja, så blev vi efterab. Ja. Sådan lidt. Ja. Stallen. Ja. Jo. Det har været en spændende tid.